Jeg har fået tilbudt at holde et foredrag omkring skibspropeller her på Aarhus Maskinmesterskole. Baggrunden for, at jeg mener, at det er relevant, at jeg gør det, det er fordi, at jeg er uddannet civilingeniør inden for fluid- og forbrændingsteknik. Det vil sige, at jeg har rimelig godt styr på hydrodynamik, aerodynamik og faktisk ikke så meget på forbrænding, fordi det her jeg arbejdet med de sidste 7 år, og jeg har arbejdet som en diesel turbo. Der har jeg siddet og lavet propellerbladsdesign, det vil sige dem her, og så har jeg siddet og lavet CFD-optimeringer på dem, det vil sige simuleringer af flow omkring propeller, udvikling af propeller, og så har jeg stået til som teknisk projektleder for et ny type propeller, som MAN fik ind, en kabelpropeller, som måske har hørt om. Kabelpropelleren har jeg ikke tænkt mig, at vi kommer særlig meget ind på. Det her det kommer til at være mere basalt propellerbladsdesign. Hvordan laver man propellerblad? Hvad er det for nogle ting, der indgår? Hvad er det, man skal være opmærksom på? Hvordan tester man og sådan noget? Det kommer vi lidt mere om her. Jeg har lavet sådan en her, hvor jeg prøver at sige, at jeg skulle nok prøve at finde på et formål til det her. Og det er at skabe en overordnet forståelse af de mange aspekter, der indgår, når skibspropeller designes. Det vil sige, at jeg regner ikke med, at de er færdiguddannede propellerbladsdesignere, der kommer herudfra. Det tager, når man er færdig som ingeniør, så tager det nok 1,5 år eller sådan noget, før man kan op og designe en propellersektor. Så har man snus lidt til nogle af de emner, der er. Men jeg vil starte med noget med nogle koordinatsystemer. Det er rimelig vigtigt, at vi har forståelse for noget. Skal jeg have noget lyd på? Umiddelbart. Så tager jeg noget lyd på. Vi skal have forståelse for, hvordan vi flytter os i de her koordinatsystemer. Vi skal have noget om propellertyper, fast propeller og controllable propeller. Så skal vi gerne vide noget mere omkring testprocedurer. Og så hvor starter udviklingsingeniøren, og hvor stopper maskinmesteren. Hvad er det ligesom, der er der? Så det sidste, det er noget, jeg har blandt andet lovet Bjørn, at jeg gerne vil prøve at give jer noget indsigt i, men det tror jeg kommer helt automatisk, når vi har været i gang. Ja. Lad os springe i gang med det. Her er vi. Det er den her, vi snakker om. Det er propelleren. Den sidder på et skib. De propeller, som jeg har kigget på, og som det her det vil være grundlaget for, det er altså, det er ikke små propeller. Det er propeller fra minimum 1,5 meter, og så op over 10 meter i diameter. Det er både det, der hedder controllable pitch propeller, som vi ser en af her, og det er faste propeller, hvor vi har et fast nav. Men det er der, vi er. Og allerførst, så skal vi lige kigge på programmet her, fordi når jeg går videre herfra, så er noget af det aller vigtigste, jeg gerne vil have jer til at forstå, og for at jeg tror, at vi kan komme videre med at få noget propellerforståelse, det er, at vi skal have noget geometrisk forståelse, og der skal være noget enighed om, hvad det er for noget. Og det vil jeg bruge noget tid på. Og så skal vi hen, så springer vi i propellerdesign. Så den geometriske forståelse, den har jeg også taget med, fordi godt nok så er det her et foredrag, men vi er også på en skole, så vi må gerne have noget teori med indover. Så derfor så har jeg taget det med. Og så propellerbladsdesignet, der kan man sige, det læner vi os lidt mere tilbage, og så ser vi på nogle pæne billeder, og så prøver at få noget grundlæggende forståelse, få nogle sammenhænge. Og så på noget propellergeometri. Der kommer vi til at bruge rigtig meget den her geometriske forståelse. Så kommer vi til at kigge lidt på propellertyper, og til allersidst så kigger vi på testprocedurer. Jeg skrev i oplægget, at jeg også ville komme ind på CFD. Det har jeg af tid begrænset relativt meget. Hvis I er mere interesseret i CFD, jamen så er det nogle ret videregående kurser, man skal ind og kigge på, før vi skal snakke CFD. Men det er sådan det, jeg har med. Det her testprocedure, det vil sige, at de fokuserer primært på det, man gør i tanktest, det man gør i modelskala. Så, videre herfra. Yes. Jeg vil godt spørge jer herinde. Et meget simpelt spørgsmål. Står jeg stille nu? Er der nogen, der kan række hånden op? Så står jeg stille. Dem, der mener, jeg står stille, de kan række hånden op. Yes. Og hvor mange mener så, jeg ikke står stille? Og hvor mange af jer har så ret?
Alle sammen. Fuldstændig korrekt. I har alle sammen ret. Det er nemlig fordi, at vi har to ting. Vi har noget, der hedder Eulerian, Eulerian og Lagrangian. Og jeg kan ikke huske, om det er stadig helt rigtigt. Men det er Eulerian og Lagrangian. Det går ud på, at vi har to forskellige måder at opfatte verden på. Hvis vi opfatter verden som om, at jeg står stille, jamen så har vi et koordinatsystem herinde, der måske er placeret i jer som person. Og ud fra jer, der har vi en referenceramme, der siger, jamen jeg står stille i forhold til jeres referenceramme. Hvis vi sætter det her koordinatsystem i jordens centrum, i solsystemets centrum, hvor det nu skal være, så har jeg en hastighed. Alt efter hvor vi sætter det hen, vil den hastighed jeg har, vil afhænge af, hvor det koordinatsystem er defineret ud fra. Det vil sige, i Eulerian, der har vi, at koordinatsystemet det flytter sig med vores partikel. Og det er så et, kan vi sige, et globalt koordinatsystem. Det er rigtig vigtigt at have styr på de her ting, når vi snakker propellerbladsdesign. Hvis vi skal sammenligne det her med noget, så kan vi sige, jamen vi kan enten se på en mand, der cykler, så kan vi sige, jamen han cykler med en bestemt hastighed, og så kan vi beskrive ham ud fra det. Så er vi over i vores Lagrangian, vi ser på, han cykler hen ad vejen med en bestemt hastighed. Vi kan også være selve personen, der cykler. Og så beskriver vi, hvordan vi oplever de hastigheder, at vi har cykler i modvind. Hvis vi laver et frit legemdiagram, så kan vi sige, så er vi ret, altså ud fra et Lagrangian koordinatsystem, så er vi måske ret ligeglade med, at der er modvind. Det er vi ikke, hvis vi selv sidder på cyklen. Når vi taler om alt det, vi plejer at gøre, der plejer vi at køre inden for et globalt koordinatsystem. Det er i hvert fald alt, det er sådan det grundlæggende, der siger vi, der har vi et eller andet koordinatsystem, og så forklarer vi, hvordan ting de bevæger sig ud fra det. Hvis vi har et propellerblad, så er vi nødt til at køre over i det, der hedder et Eulerian koordinatsystem. Hvordan det flytter sig. Og det har vi også blandt andet, hvis, når vi har herover, så har vi et skib her. Tegner vi et skib, og det flytter sig i denne retning med en hastighed v. Yes. Det vil også sige, hvis vi kigger på det her udefra, så har vi et koordinatsystem defineret hernede i hjørnet. Yes. Hvor vi har vores x og vores y og vores z her. Så flytter vi bare med en bestemt hastighed. Det er ret vigtigt, fordi det betyder, at herinde på overfladen af vores skib, der har vi noget vand. Det her vand, det kan man sige, det klæber til siden af det her skib. Det bliver trukket med skibet. Det vil sige, at det får en hastighed, som er lig med skibshastigheden, når vi er tilstrækkeligt tæt i vores grænselag på skibets overflade. Fordi det trækker vi igennem vandet. Hvis vi gør det her over i vores Eulerian, så har vi vores koordinatsystem herinde midt i vores skib. Og så det vand, der er herinde, det har hastigheden 0. Herover der kan vi sige, der har vi der har vi V lige med V, kan vi kalde det GV grænselag, den er lige med VS. Når vores afstand den går med 0, ikke? Herover der er det lige modsat. Der siger vi, at vores der har vi vores hastighed her. Der er det den hastighed, der er herude i vandet. Herude, den er lige med hvor har vi den her? Skibshastigheden, den er jo lige med 0, fordi at vores koordinatsystem er her, mens det her vand, det bevæger sig forbi i den her retning, og der vil det her grænselags hastighed, der vil den være 0, mens vi herude, der vil vi have en hastighed, der så er lige med vores skibshastighed. Den hastighed, der er i vandet her, der strømmer forbi. Så kigger vi på det som om, at vi har det her skib, der flytter sig igennem vandet. Står vi inde på bredden og kigger på det, eller står vi ude på skibet og bevæger os med hastigheden, og så ser, hvordan vandet strømmer forbi. Det er to forskellige måder at opfatte verden på. Når vi har et propellerbladsdesign, så er det utrolig vigtigt, at vi kører over i det her Eulerian. Fordi vi har det, der hedder et medstrømsfelt. Det vil sige,
den skygge, der kommer efter skibet. Og den kan vi se her. Der er beskrevet med fine ISO-kurver her på vores propeller, hvad hastigheden er i forhold til skibshastigheden. Herude, der oplever propelleren, at der kommer en indstrømning til den på 90% af skibets hastighed. Og når du 0,1 her, så 90% af den tilstrømning her, det er den hastighed, der kommer ind til propelleren. Og når vi så har et NACA-profil, der ligger herude, sådan et propellerblad, det er bygget op af NACA-profiler. Og det er det samme, som nogen de kalder airfoils. Det vil altså sige, det er sådan en bandit her, hvor der er et eller andet midterlinje i. Og den airfoil, den bevæger sig så rundt i det her medstrømsfelt. Den bevæger sig rundt, hvor vi så hver gang vi kommer til en ny position, der har vi en linje, der kører op igennem, hvor ligger vores fine NACA-profiler hernede igennem. Så kører den rundt, og så skal den have styr på, at de indløbshastigheder, der kommer til det her profil, hvordan det ser ud. Og der vil jo være en i X, Y og Z-retningen. Der har vi nogle aksielle hastigheder. Det er dem, der kommer ud af billedet her. Vi har nogle tangentielle hastigheder. Det er dem, der kommer lige på her. Og så har vi nogle radielle hastigheder. Det er dem, der kommer herinde midt fra, og så peger ud af. Og de peger ud alle vejen den her vej, fordi vi har vores koordinatsystem, som så er her. Og herover der siger man, den her kan jeg sgu godt fange. Og den med cyklen, den er I garanteret også med på. Når man sidder på cyklen, så tænker man umiddelbart over, hvad der er vindmodstand. Og her der kan vi også sige, jamen der har vi en hastighed, og her kan vi også sige, det er sgu 0. Problemet er, når vi kommer over til den her, så har vi en dobbeltkrum overflade, der bevæger sig. Nu har vi mit koordinatsystem her, nu skal vi se, det her det er min aksielle hastighed, og det her det er min radielle hastighed, og det her det er min tangentielle hastighed. Så har vi noget, der bevæger sig hernede fra, jeg holder den hernede, fordi det er nemmest, kan man sige, som bevæger sig rundt sådan her. Altså propellerne bevæger sig den der vej, vi sejler den vej, og så det medstrømsfelt vi har, den ændrer sig så hele tiden, de hastigheder der er, rundt i vores medstrømsfelt her, og så kører vi vores koordinatsystem rundt her, kan I se det? Det er der, det bliver en lille smule svært at overskue, hvordan vores NACA-profil bevæger sig. Men det er vi nødt til at gøre, fordi de her NACA-profiler, de er utrolig følsomme over for ændringer i deres geometri. Det her, det der bliver brugt på propellerblade, som både MAN bruger, og som Lips og Kameva, det er de tre største, der er herinde inde i nærområdet, det er det, der hedder et modificeret NACA 66-profil. Og der var der en fejl på, som I alle sammen kan se her. Den er lige der, ikke også? I kan se, det er sådan en lille sort plet. Jeg ved ikke, om det var uden på anden eller tredje decimal, men fordi den fejl, den var der, i forhold til de koordinater, der definerede det her, så kom der en stagnationszone her. Det her, det er det flow, der er. Så kom der en stagnationszone herude. Og hvis vi nu bruger det her Lagrangian koordinatsystem, så hver gang vi flytter det her, så er vi nødt til at lave om på vores koordinater. Så er vi nødt til at lave om på koordinaterne for vores NACA-profil. Hvis vi i stedet for laver de globale koordinater om, og så lader NACA-profilet være det samme, så får vi ikke den numeriske fejl. Så siger vi, så ændrer vi bare på den her hastighed herude, fordi vi kører det her samme NACA-profil rundt. NACA-profilet, det står jo stille. Det kan godt være, at jeg siger, at i virkeligheden, så gør det jo sådan her. Men fordi vi rider her oven på NACA-profilet, så siger vi, hvordan ændrer verden sig i forhold til der, hvor jeg er. Det vi jo også gør her på jorden, og så siger jeg, mit koordinatsystem, det er her i mig. Hvordan ændrer verden sig i forhold til mig? Så går solen rundt om jorden. Altså. Det er jo klart. Men hvis vi ikke gjorde det, så ville vi nødt til at ændre koordinaterne på det her over i det Lagrangian. Det gør vi ikke, og det er skidesmart. Men det skal man lige være opmærksom på, når man laver det her. Det er nok en af de ting, der er en lille smule kompliceret, når man kigger på de her propellerbladsdesign. Det kommer vi tilbage til. Og det, der er jo interessant ved det her, grunden til, at vi overhovedet snakker om det her i dag, det er fordi, at hver eneste gang, vi har et nyt design, skrogdesign, jamen så kommer der sådan et nyt medstrømsfelt ud. Og så laver vi nye propeller til hver af de medstrømsfelter, til hver af de skrog, så det passer. Godt. Nu må jeg godt lige trække vejret, og så begynder vi at vise nogle pæne billeder, fordi det her, det var måske lige lidt svært. Propellerbladsdesign, ja. Hvordan det perfekte billede ser ud? Nej.
Ja og nej. Det handler om, at du er nødt til at se på hver eneste skrovform. Kan jeg ikke lige vende tilbage til den? Fordi der tager vi nemlig skrovformen, og så kigger vi på, og det er nemlig enormt afhængigt af, hvilke skrovform du har, hvilket skib du har, og hvordan du gerne vil sejle. Det her, det er overordnet set de ting, der skal med til at lave sit design. Hvor vi har propelleren her i midten, der skal vi kigge på skroget. Vi skal kigge på, at der sidder en ejer et eller andet sted, og det er ikke altid til at vide, hvad ejeren han er for en. Så har vi nogle vibrationsberegninger. Vi har nogle off-design-konditioner. Vi har en motor, vi har et gear, vi har noget lyd og vibrationer. Vi har også nogle klasseselskaber, nogle klasseregler, vi skal overholde. Og så har vi til sidst nogle tanktest, som vi så vil glide over i. Og vi starter heroppe ved skroget. Fordi som jeg lige sagde, hver gang der kommer et nyt skrog, så har vi vores eget propellerbladsdesign. Og her kan du se, her har vi et skrog. Det ser ud på den måde. Her har vi et andet skrog. Det ser ud på en anden måde. Det vil sige, at vi har et nyt medstrømsfelt. Derudover så skal vi sandsynligvis sejle forskellige hastigheder. Hvis vi har et eller andet bolker, der sejler med stål i Norge, så skal vi sejle 12,5 knop. Hvis du har en container for 4 år siden, så skal vi sejle 23 knop. Hvis du har en container i dag, så skal du nok kun sejle 16 knop. Så hver gang vi har en ny skibshastighed, hver gang vi har et nyt skrog, så skal vi lave en propeller, der passer til det. Ja. Og her, det er bare sådan nogle 3D-modeller, man kan finde ud på nettet. Det er nede fra Hamburg, hvor de har en mægtig fin tanktest. Nogle tanktestfaciliteter. Det viser jeg også nogle af senere, hvordan de laver de her tanktests. Hvordan det her, det er en... Vi kan se det, der hedder en paint-test, hvor man maler på skroget, eller malingen kommer ud, og så trækker man det her skrog igennem vandet, og så kommer der striber, og så kan man på den måde finde ud af, jamen, er der nogle recirkulationszoner her? Er der nogle lavtrykszoner, som vi er nødt til at gøre noget ved i forhold til det skrog, vi nu har lavet? Det er også sjovt at lave. Godt. Nu havde vi lige holdforms. Vi kommer tilbage til de der holdforms. Når vi har vores owner requirements, så har vi også, igen med de her skrovform, så alt efter, om vi laver ham her, fregatten hernede, fordi fregatten, han har nogle mening om, at der er nogen, der jagter ham med torpedoer. Så den her propeller, den skal kunne holde til en eksplosioner. Ham her, han vil bare gerne have en pissegod virkningsgrad og kunne sejle afsted. Ham hernede, han vil gerne have, at han kan trække så meget som overhovedet muligt. Og om han bruger en masse dieselolie, mens han gør det, jamen det er sådan set ikke så vigtigt. Han skal bare have den størst mulige trækkraft, fordi det er det, han får penge for. Han får penge, når han arbejder, og nu større skib han kan håndtere, nu større kan den her ankerhandler håndtere. Og så har vi sådan lidt som en færge, eller det kunne også være en luksusyacht eller en slags. Jamen der er nogle krav til, at det duer altså ikke, hvis du står på en luksusyacht eller en luksusliner, at champagneglassene de rasler, når vi sejler. Der skal ikke være særlig mange vibrationer fra propelleren. Han er ligeglad. Især hvis dem der har opteringen foran, jamen de er da ligeglade med, om det ryster en bitte smule. Der er ikke nogen, der kan mærke det. Der står 35 containere bagerst med kondisko fra Fjernøsten, ikke? De er rimelig ligeglade med, om der er nogle få vibrationer igennem skroget eller ej. Så længe at det ikke skader systemet. Så der er rigtig mange forskellige krav til, hvad det er for en skibstype. Og dit spørgsmål, det gik på, om der så var et eller andet optimalt medstrømsfelt. Det kan man sige, ja, det er der for de enkelte skibstyper. Og der ser man på, jamen, hvad vil vi gerne have? Hvad kan vi opnå? Og der er for propeller, alt efter hvor hurtigt man sejler, så er der et optimal virkningsgrad. En højst opnåelig virkningsgrad for en propeller. Og det er selvfølgelig medstrømsfelts afhængigt. Så derfor så kan man godt sige ja. Og der bruges tonsvis af penge på at poste i og lave nye skrog. Der er bare en lille bitte smule bedre. Og der bruges masser af penge på. Jeg har været med til at designe nye propeller til propeller, jeg selv har designet. Og man kan sige, at sådan en propeller, den kan nok holde i 25-30 år. Og eftersom jeg kun har arbejdet hos MAN i 7 år, så kan I godt regne ud, så er det relativt kort tid, for de faktisk har fundet ud af at høre her, vi skal noget andet. Vi sætter en ny propeller på, fordi så kan vi spare et par procent. Og et par procent, det er måske, ja, for nogle af de store, så er det $200,000 om året. Så det kan rimelig hurtigt betale sig ind og lave de her ændringer. Godt. Skibstyper stiller krav. Det vi kommer hen til det næste, det er de her torsionssvingninger.
Torsion Vibration Calculations. Nu skal vi lige se. Det er meget, meget vigtigt. Og det er nok nødt til at lave en tegning igen. Fordi jeg kunne simpelthen ikke finde et sted, hvor det var, og de havde lavet det ordentligt. Men de her torsionsvindingsberegninger, det er sådan en aksel. Det er en af de større, skal jeg så sige. Det kan jeg være rolig for. Men hvis I nu forestiller jer den her aksel, jeg ved ikke, hvor lang den her lige præcis er, men jeg har været med til at designe propeller til skib, der har 72 meter lange aksler. Det er meget. Det er rigtig, rigtig, rigtig meget. Og selvom dimensionerne ikke er så store her, så betyder det stadigvæk rigtig, rigtig, rigtig meget, hvordan du så laver understøtning på den her. Og når du har din motor her i den ene ende, og den er, vi siger bare din totakter, så den er direkte koblet. Og så har du dine propeller herude. Den her motor, den vejer vel, hvad vejer den? 1000 ton. Og den har nogle cylinder herinde i, nogle stempler, undskyld, der svinger op og ned. De kører op og ned. Op og ned med dem. Og så har vi en aksel her. Og så har vi en propeller herude. Og den her propeller, skal vi sige, den vejer 40 tons. Det passer nok meget godt. Den vejer 40 tons. Den her propeller, den kører i sådan et medstrømsfelt, som I så før. Så det vil sige, at den er hele tiden ujævnt belastet. Den kører hele tiden frem og tilbage. Det vil sige, at der sker det, der kommer noget, der hedder en bukning. Den her aksel den vil prøve at gøre sådan her, fordi der er en ujævn belastning på. Den her propeller vil prøve at køre frem og tilbage sådan her. Så den vil rigtig gerne prøve at bukle den her aksel. Derudover så kommer der et tryk den her vej, fordi at der er, igen, det er ikke ensformet, den prøver at trykke den her aksel ind igennem skibet. Og til sidst så kommer der det, hvis vi lige tager den her propeller og kigger på det inden for enden, så kommer det der hedder torsion. Det vil sige, at der kommer nogle kræfter her, hvor vi prøver via torsion og simpelthen dreje den her propeller. Så de her 3 svingninger, der kommer ind, der skal man så også sørge for, at ens motor og ikke mindst aksel her er understøttet korrekt hele vejen hen langs med. Ellers så går det galt. Det er også propellerleverandøren, der gør det. Normalt så bliver der ikke leveret bare en propeller. Der bliver leveret et akselsystem, og i visse tilfælde et helt fremdrivningsanlæg. Fordi det er propellerproducenten, der bestemmer, hvordan motoren den skal svingesaflastes. Og der har I også her de her stempler, der kører ind her, de har jo også en væsentlig indflydelse. De her store tosaksmotorer, de har nogle rimelig heftige stempler. Det er meget store masser, der svinger op og ned. For eksempel, I kan forestille jer, hvis vi nu har en 4-bladet propeller herude, og så har en 4-cylindret motor. Det er noget lort. Det gør man ikke. Man vil helst ikke have under 5-cylindrede motorer i skibe, fordi at så kommer vi ud i, at der kan komme nogle egenfrekvenser. Og jeg er sikker på, at hvis I kigger lidt ind på YouTube eller andre steder, så vil I kunne se film af, eller i hvert fald billeder af, hvordan et eller andet er gået helt galt. Vi mennesker, vi elsker jo simpelthen at se, når der er noget, der er blevet splittet ad. Og det sker altså en gang imellem med det her, hvis man ikke har lavet beregningerne korrekt. Og det man, for lige også at køre den teoretiske del ind over, det man simpelthen gør, og som jeg ved, I har arbejdet med, man laver simpelthen et frit lægemilligram af hele skidtet. Så tager man alle masserne ind, og så ser hvordan de arbejder i forhold til hinanden. Og så laver man et frit lægemilligram, så ser man på, hvordan er afstanden, og så beregner man de 3 typer af svingninger ind igennem hele systemet. Og det er også super nørdet. Det har jeg ikke siddet og arbejdet med. Heldigvis. Det er sådan noget mekanik. Godt. Off-design conditions, der er vi kommet herned. Vi er allerede kommet næsten halvvejs rundt. Det kunne jo for eksempel være den her slæbebåd. Der har vi det, der hedder bollard pull. Og det er også det, der hedder, har jeg lært, vi har altid kaldt det bollard pull, jeg har fundet det, der hedder pull-up træk. Det vil sige sådan en pull-up, der sidder hernede på havnen. Der spænder man simpelthen skidtet fast. Og så putter du et strain gauge på, og så måler du, hvor meget kan det her skib trække, hvis jeg giver den fuld knald. Det er bollard pull, og det er jo interessant for sådan nogle slæbebåde. Det er også interessant for eksempel trawlere, der skal trawle net hen over havbunden med omkring 4 knop.
så kan det være interessant, hvor meget bollardpool har vi til rådighed. Men derudover så har vi det, der hedder off-design konditioner. Og det kunne for eksempel være frisejling, hvor hurtigt kan vi sejle, hvor meget skal vi bruge på det. Og i den her konstellation, der er lavet, der har vi for det første en dyse på her, fordi vi skal have noget trækkraft. Og så har vi også et system her, hvor vi har en 6-cylinder motor inde, og vi har en 8-cylinder motor inde. Og det vil sige, at vi har et twin in, single out. 2 ind, 1 ud. Og derudover så har vi fået smidt en akselgenerator på her. Og det vil altså have meget stor betydning for, jamen, hvis vi kan sejle på den ene motor, jamen, så kan det være, at vi gør det. Hvis vi sejler på den anden motor, skal vi sejle på begge motorer. Hvad er det, vi gør? Og de her forskellige sejlkonditioner, det er noget, man skal tage højde for, når man laver det her propellerbladsdesign. Det meste, vi har været oppe på, det har været sådan noget med 10 forskellige konditioner, og det har været på de her flådeskibe, fordi flåden, de vil altid lige lidt mere end de andre. Og det har jo at gøre med, at jamen, de har igennem akselgeneratoren, der kan de smide strøm ind, sådan at den kommer til at virke som en elmotor. Og så kommer vi til, i stedet for at bare have 100% power output, så ryger vi altså op omkring 120%. Og så er vi efterfølgende ligeglade med, om propelleren den er røget smadret, fordi det er, når vi sejler væk fra torpedoer osv. Så skal den bare have bogstaveligt forstand mere end fuld skrue. Og så går ting i stykker, men så kører vi en skrueputter på bagefter. Det er bedre end hele skibet, det ryger i luften. Så sådan på den måde, så er der mange konditioner, man skal tage for højde for, og i hver af de konditioner, der skal man så finde ud af, jamen, hvad er vores virkningsgrad? Er der noget her, der kan gå ind og ødelægge propelleren, hvis vi sejler den her kondition for længe? Godt. Ja, det tror jeg, ja, det har vi sammen. Det er jo nemlig engine, gearbox, shafting har vi så også. Og det er jo igen, jamen der kan være en, der skal vi se på, hvad er det for nogle motorer vi har. Hvis vi har vores gearbox, jamen hvis vi skal køre med en akselgenerator på, jamen så skal vi køre ved et konstant omdrejningstal. Så skal vi ligge med en kontrollerbar propeller, så skal vi sidde og ændre på pitchen, sådan at vi ikke overbelaster motoren, hvis vi skal køre ved et konstant omdrejningstal. Så sejler vi jo forskellige hastigheder, så ændrer vi på pitchen herude, og så kører vi med det samme omdrejningstal på akslen, sådan at vores akselgenerator det kan levere strøm til resten af skibet. For ellers så kører vi ikke med en rigtig frekvens. I nogle sammenhæng der kan det så være en rigtig, rigtig god idé at overtale folk til at købe en frekvensomformer til et par 100.000. Og så kan vi køre med variabel. Så kan vi i stedet for at køre med konstant omdrejningstal, så kører vi med variabel omdrejningstal, og så får vi en væsentligt højere virkningsgrad på vores propeller. Det er også noget, man skal være opmærksom på. Yes. Noise and vibration requirements. Det er igen det her. Jamen har vi et sted, hvor vi kan tillade os en masse støj, eller har vi et sted, hvor vi ikke kan tillade os en masse støj. Og det er, der er både nogle lovmæssige krav, men der er selvfølgelig også nogle krav fra den redder, vi har. Og de her redder, de er altså ikke nødvendigvis, det glemte jeg at nævne før, den her skibsbranche er jo ikke sådan, hvor man siger, jeg har sgu lige noget nyt smart, skal vi ikke prøve det? Ja, det gør man ikke. Vi har noget gammelt, og det er godt. Og så holder vi ved det. Og hvis vi skal sejle 16 knop, om skibet aldrig nogensinde kommer til at sejle 16 knop, vi ved godt, at I kommer aldrig over 12,5, fordi du er alt for nær til at bruge det brændstof, så skal det designes til 16 knop, fordi at der sidder en kunde i den ene ende, og han siger, at sådan skal det være. Og de folk, der køber sådan en her på kortet, det er jo heller ikke dem, man siger, nej, det skal du ikke. Det gør man ikke. De siger, hvordan det skal være, og så bliver det sådan. Og så må man prøve at overbevise den om, at hør her, at du kan faktisk spare væsentlige mængder af brændstof, hvis du gør det på en anden måde. Så kan det være, at man kan overbevise dem om, at det er en god idé. Men ellers så er det jo sådan, som de siger, det skal være. Godt. Klasseselskaberne. Klasseregler. Jeg har ikke taget særlig meget med om det. Det er en lang bureaukratisk smøre. Jeg vil gerne, hvis I har nogle spørgsmål til det, så vil jeg gerne fortælle mere om det. Fordi det er i virkeligheden ret spændende, at der sidder nogle ganske få folk over i Finland og bestemmer stort set, hvordan samtlige isklasseregler for hele verden skal være. Stort set hele verden kører efter det, der hedder de svensk-finske isklasseregler, og der sidder nogle professorer over i Helsinki og definerer, hvordan det skal se ud. Og så har vi klasseselskaberne, som blandt andet er Lloyd's Register, Germanischer Lloyd, Korean Register of Shipping, Royal, hvem er nu?
det norske Veritas osv. De er kæmpe store selskaber, som forsikrer de her skibe. Hvis et skib ikke er forsikret, så kan vi ikke få lov til at sejle i internationale farvand. Så overholder de ikke IMO-reglerne. Så derfor så er skibene ret interesseret i at kunne gå igennem de her klassninger. Det man kan se på det her billede, det er, herover der har vi en rustfri stålpropeller. Og den har en høj isklasse. Og det kan man se, fordi det nav, der er herinde, det er jo gigantisk forholdsmæssigt til det her nav herover. Det her, det skal tydeligvis have en meget større styrke. Derudover så er det også rustfri stål end det herover. Der er helt forskelligt. Det her, det skal tydeligvis sejle is, og det skal det her højst sandsynligt ikke. Når det skal sejle is, så er det simpelthen hårdere at komme igennem isen, og så skal det være tykkere. En lille sjov historie, som vi næsten skal have med, det er, at isklassereglerne, nu sagde jeg, det var lavet i Finland, og det er der faktisk en rigtig god grund til. Det er nemlig sådan, at Norge og Sverige, Finland ser sådan her ud, så har vi Danmark her. Vupti. Det kan I godt se, ikke? Det er, ja. Her har vi noget, der hedder den Botniske Bugt. Og det er simpelthen sådan, at isklasserne, de er delt op efter, tror det, er det ikke, vi har D, C, B, A og A+, tror jeg nok. At isklassereglerne er simpelthen delt op efter, at de her skibe skal kunne sejle i det her isfarvand. Fordi at saliniteten, det vil sige saltindholdet i vandet, falder som funktion af, hvor langt du kommer op i den Botniske Bugt, fordi den bliver tilført ferskvand op fra bjergene. Så hårdheden og tykkelsen af isen er væsentligt større efterhånden, som man kommer op igennem den Botniske Bugt. Og ud fra det har man lavet de her regler. Det synes jeg, der er meget hyggeligt, at man faktisk har gjort til den umage, man har sagt, at nu kigger vi på naturen, og hvordan ser det i virkeligheden ud, og så laver vi nogle regler efter det. At de regler, der så er kommet ud af det, i visse tilfælde er ret svære at fortolke, lad mig sige det sådan, i forhold til det her. Det er så en anden sag. Og de har alle sammen deres egen metode at gøre det på, som man skal overholde. Men det skal man også overholde. Det definerer så også tykkelserne på bladene her, og som så også er væsentlig indflydelse på, hvad virkningsgraden er på på dine propeller. For I kan nok se, hvis vi har en nakkeprofil, der ser sådan her ud, eller vi har et, der ser sådan her ud, hvor vi siger, at det i virkeligheden er det samme nakkeprofil, men hvor vi bare har øget tykkelsen, så er det stadigvæk det samme. Det er stadigvæk en modificeret nakke 66 profil, men vi øger tykkelsen på det for at overholde de her klasseregler. Så får vi jo ikke nødvendigvis samme virkningsgrad på det her, når vi skal rykke det rundt i vandet. Nu kommer vi til tanktesten. Og det er skægt. Fordi vi har mange ting, som man laver. Der kan man jo sige, ved du hvad, vi laver sgu et forsøg, og så ser vi, om det virker. Det er sådan, man har fundet, som mennesker har fundet rigtig mange ting. Det er stort set aldrig nogensinde gjort med skibe. Man har aldrig nogensinde lavet et fuldskala forsøg med et skib. Man har lavet nogle forsøg, hvor man har kigget på, hvordan gravitationsudbredelsen er på nogle propeller, hvor man har sat nogle vinduer i nede ved propelleren, så har man kigget ned på propelleren. Hvis du har en propeller, så er der ikke lavet sådan nogle ordentlige forsøg, hvor man har sagt, ved du hvad, nu har vi lavet det systematisk i fuldskala. For det kan man simpelthen ikke. Hvis du sejler et eller andet sted, så hvis du sejlede her uden for Aarhus Bugt med et skib, jamen hvor mange forskellige skibe skulle vi så sejle med? For at finde ud af, hvad der var rigtigt for den skibstype. Hvor mange forskellige dybgange skulle vi sejle med? Hvordan ville bundforholdene, strømningsforholdene have indflydelse på det, vi lavede? Det kan man simpelthen ikke. Det her, det er et af de steder, hvor vi ikke kan lave fuldskala forsøg, selvom vi meget gerne ville. Så det man gør, det er, at man i stedet for smider ned i en tanktest. Skal jeg nok vise jer lige om lidt, hvordan sådan en ser ud. Og så laver man det, der hedder et modstandsforsøg. Man tager simpelthen det her skrog, og så trækker man det gennem vandet. Man laver en model af skroget. Og det er sådan en, der er mellem 8 og 13 meter lang træmodel, som man sætter ned i et badekar, som er 240 meter langt, og så trækker man det gennem vandet, og så måler man simpelthen på, hvad er modstanden i det her skrog. Derudover så laver man en selvfremdrivning. Man tager inde på hylden, hvor man har testet de første 200 forskellige propeller, man har testet tidligere, så sætter en på, som man siger, den her den passer cirka, sætter den på sit skrog,
Og så har vi det, der hedder selvfremdrivningstest igennem vandet. Det viser også det noget af. Og så sidst så måler vi det her medstrømsfelt. Og det her medstrømsfelt, det er det, der koster penge. Fordi den tager vi lige til sidst, hvis I gerne vil høre, hvordan vi måler det. Det er jeg ikke sikker på, at vi kan nå. Har jeg 40 minutter igen? Ja, cirka. Godt. Fint. Upsi. Så når vi. Så når vi det. Vi når i hvert fald noget. Godt. Det var, må jeg heller lige gå tilbage hertil. Det var ligesom, kan man sige, paletten rundt om, hvad vi skal have med, når vi laver et propellerbladsdesign. Det er det, vi skal starte med at samle sammen. Der skal vi have styr på skroget. Vi skal have styr på, hvad det er for nogle krav, der er til vores design fra en eller anden ejer. Der skal være en kontrakt, der er på plads. Den kan jo godt ændre sig mange gange. Og så skal vi have alle de her beregninger og konditioner, og vi skal have styr på vores motor. Det er ikke altid, der er styr på det. Og så skal vi have styr på, jamen, hvad er det for nogle krav, vi skal overholde. Og så de her klasseskaber, og så har vi nogle gange en tanktest. Nogle gange så har man slet ikke nogen tanktest. Så skal vi bare sige, jamen vi gør det cirka. Noget, der er interessant, det er, når vi laver det her design, så starter vi med at prøve at få så mange af de her informationer som overhovedet muligt. Og så laver man det, der hedder et foreløbigt design. Man går ind i nogle programmer, og så siger man, vi forventer, at vi har på det her tidspunkt, så ved vi nogenlunde, hvad diameteren skal være. Vi ved, hvad klasseselskab det er osv. Og så kan vi sige, hvor stort skal det her være. Hvorfor gider man at lave et foreløbigt design? Det er fordi, at nede hos for eksempel Mecklenburg Metallguss nede i Tyskland, der vil man gerne vide lidt i forvejen, hvis der er en en støbeform på en 3-4 meter, som man lige skal reservere. Fordi dem har de ikke bare uendelig mange af liggende og flyde. Det er meget rart, at man lige har lagt en reservation ind på det. Derudover, så de her propellerblade, de er små, det er sådan nogle, man godt kan slæbe rundt med en gaffeltok, så vejer de et par 100 kilo per styk. Men hvis de nu vejer 5 tons per styk, og prisen på det her materiale, nikkel, aluminiumsbronze, den ligger omkring en 10-11 euro, så er det måske meget rart også at have sat det til side, hvis den her materialepris nu kunne finde på at svinge op og ned. Så der går man simpelthen at reservere for det første et slot, som man ved, man har den form til rådighed, som det skal laves i, og derudover så går man også ind og køber det materiale, der skal bruges. Hvis der skal bruges 20 tons af det her materiale, så er det meget rart, at hvis prisen lige pludselig stiger 3-4%, så ryger ens margen altså. Så er det ikke længere en overskudsforretning. Så går man ind og siger, nu køber vi det her, og så lægger vi det til side nede hos propellerfabrikanten. Yes, tilbage til propellergeometri. Og jeg ved, der er mange af jer, der allerede har kigget på det her. Fordi at i hvert fald dem, der kommer fra STCW, de har været inde og kigge på, hvad der er forskellige geometrier. Det her, det er en kort gennemgang af, hvad der sådan lige er hovedtingene, man kigger på. Øverst der har vi selvfølgelig bladearealet. Det kan være større eller mindre. Så har vi, hvordan vi lægger vores makskorte. Den kan vi lægge længere inde, eller vi kan lægge den længere ud. Her ligger den helt ude i 0,98 eller 0,95, så ligger den her inde i 0,80 eller sådan noget, og så ligger den her inde i 0,6. Når jeg siger 0,6, så er det et udtryk for radius, altså i forhold til radius eller diameter, det er jo sådan set ligegyldigt. Men hvor ligger vi makskorten henne på... Ja, nu kommer vi lige med en tegning mere. Så har vi en... I forhold til centrum, der ligger vi i vores R over store R. Hvor store R, det så er herud til. Den ligger i 0,7 for eksempel. 70% af vores radius, ikke? Så når jeg siger 0,6, jamen så er vi altså gået længere ind. Hvis jeg siger 0,95, så er vi herude. Når vi lægger den herud, så lægger vi selvfølgelig belastningen længere ud på bladet. Når vi laver arealet større, så mindsker vi det tryk per arealenhed, der er nødvendigt for at drive skibet frem. Fordi der skal jo en vis trods til at drive skibet frem med en bestemt hastighed, men så har vi også mere modstand. Det vil sige, at det her blad er mere effektivt end det her blad. Det her blad, det kan så overføre
mere power, inden vi begynder at få kavitation på det. Fordi at der er mindre belastning per arealenhed. Den sidste ting her, som nok er, vil jeg sige, det sværeste at forstå, det er vores skew. Det vil sige, hvad er krumningen her på vores midtkortlinje på vores blad. Og den måde, man måler skew på, det er, at man siger, at vi har vores midtkortlinje, der går op igennem propellerbladet her. Og der har vi et punkt herude, der er makspunktet her. Og så har vi vores tip. Og så har vi vores skew forward og vores skew back. Og så har vi en midterlinje op igennem her. Og der har vi en vinkel her, og vi har en vinkel her. Og så har vi så vores samlede skew, som er de her to vinkler lagt sammen. Så vil vi få vores skew. Jeg kommer lige tilbage til, hvorfor vi lægger skew på. Fordi, og så har vi den her. Og den er nemlig rigtig god at kigge på i mere end bare 5 minutter, som vi vil gøre. Vi vil nok ikke kigge på den meget mere end 5 minutter. Når vi laver et propellerbladsdesign, så kan I godt se, at når vi går herop, så har vi sådan et fint Mickey Mouse øre. Det er der ikke noget ballade med. Det kører bare rundt, stille og roligt, ingenting. Men når vi begynder på alt det her sjov, så har vi også, at vi hver af de her nakkerprofiler, som jeg snakkede om, som vi kan se heroppe, det her det er vores referencepunkt ved rodsektionen af vores propeller. Og det her det er så et eller andet sted, det kunne være 0,7 radius for eksempel, som er trukket op. Og der har vi gjort det, at vi har lavet rake på vores blad. Det vil sige, at vi har trukket propellerbladet længere bagud. Vi har lavet skew-induced rake. Det vil sige, at vi har kørt propellerbladet ned. Og her er det så, at jeg har glemt at tage en skraldespand med. Det er fordi, at alt det her, vi laver, og det er nemlig også der, når vi siger 0,7-snittet, det kører i det, der hedder cylindriske koordinater. Fordi det her nakkerprofil, vi har, det her nakkerprofil, det er jo, hvor vi ser ned på denne her, den her 0,7 radius. Der har vi vores nakkerprofil liggende på, mens vi kører rundt i vandet. Og den, altså det vil sige, den ligger herinde. Op til. Der ligger den, og den kigger vi så ned på her. Og der, så vi øger krumningen på det, så øger vi også belastningen på bladet. Og der kan vi så sige, jamen hvis vi laver mere skew, så det vi gør, det er, at vi trækker det længere bagud. Kan I forestille jer det? Så kan vi trække det frem og tilbage her. Så øger vi vores skew. Det vil sige, at vi har et eller andet midterpunkt herinde. Nu ligger det her, så det her profil, som jeg har tegnet, jo i virkeligheden oplever 0 skew. Men det her profil, det kan vi trække frem og tilbage, sådan at det kommer til at passe. Og så har vi en skew-fordeling op igennem propellerbladet. Så når vi kommer herop, så har vi et skew, der er hele det her stykke. Og så ligger vores profil her. Yes. Og det er det, vi kan se her. Og derfor, vi siger her har vi noget skew-induced rake. Det skew-induced rake, det handler jo om, at vi har vores midterlinje her. Normalt så vil vores profil jo ligge heroppe. Og ikke flytte sig frem og tilbage her. Vi kigger ned i propelleren nu, ikke? Vi kigger op fra. Men når vi så trækker det tilbage langs med den her, så fordi at vi ikke trækker det pænt lige tilbage her, fordi vi har en pitchvinkel på her, så trækker vi det den her vej, og så vores center af vores profil, det kommer til at ligge længere tilbage, fordi vi har trukket det langt med vores pitchlinje. Hvor det her op, det er vores pitchvinkel. Ellers så hvis vi designede det i 0 pitch, så ville vi jo trække det den her vej. Så ville det ikke være noget problem, så ville vi kun have det rake, vi ellers havde. Men så får vi så også noget ekstra rake på den måde. Hvad kan vi sige mere om den her? Ja, der har vi det sjove. Der har vi nemlig en ting, der har vi propellerplanet. Eller plane of rotation. Og der skal man lige være opmærksom på, at vi har en propellerplan, som også er det, som er vores medstrømsfeltsplan, vi arbejder i. Men samtidig så har vi også et andet plan, vi kalder propellerplanet, og det er selve overfladen af propelleren.
Så der skal man lige, der, hvis jeg kommer til at råde rundt i dem, så skal jeg lige sige til. Det tror jeg ikke. Godt. Er der nogle spørgsmål til den her? Det er lidt svært at se, hvordan man skal se på fællesbladet. Ja, det ved jeg godt. Det er også derfor, jeg håbede på, at der kom et spørgsmål. Hvis vi nu kigger på denne her, så kan man sige, så kigger vi det her op fra, så det inderste, det er det rodsnit, der er herinde. Og den anden, det er en, der ligger herude. Det her, det er jo så desværre et rimelig dårligt eksempel, kan jeg godt se. For det er sådan en pænt Mickey Mouse her. Der er sandsynligvis hverken noget rake, eller der er ikke særlig meget skive på. Så det er ikke flyttet særlig meget. Så der, hvis det var det her propellerblad, vi kiggede på, så ville det her profil stort set ligge oven i det her. Giver det mening? Men fordi at du tager og laver det her skive på, så det skive, når vi går tilbage, ser på denne her, så trækker du de her profiler, de vil så være skivet den her vej bagud, så de vil være trukket længere den her vej. Det her, det består af profiler, der ligger her, lige så pænt indad. Og der vil du så trække det længere tilbage. Det vil sige, i forhold til det snit, der var hernede, der vil du trække profilet længere den her vej. Og det er så det, man kan se på tegningen. Men som jeg sagde, hvis vi bruger 5 minutter på det, så kan vi lige skrabe i overfladen. Og man har siddet og kigget på det et stykke tid, og samtidig sidder og vender sådan en lille model af en propeller i hånden, så kan man begynde at få en forståelse af det. Sådan en har jeg desværre ikke med. Fordi sådan en har jeg ikke. Ja. Det her, hvis man gerne vil vide noget mere om det her, så har jeg ikke lavet en reference til det. Men så skal I gå ind og kigge på det, der hedder ITTC, hvis I ikke allerede har kigget på det. International Towing Tank Compendium, ITTC. Og ITTC-reglerne, der er nogle regler for, hvordan man opbygger propeller. Det er der, jeg har været inde og hente det her billede. Og der står der definitioner på alle de her forskellige ting. Hvad pitch er, rake, skew, camber-korte-fordelinger og så videre. Der kan man se det hele inde. Så det kan jeg anbefale, hvis I gerne vil have komme noget mere i dybden. Men vi kommer ikke rigtig mere i dybden end det her med det her. Når vi snakker propellergeometri, så skal vi sige, okay, manden har snakket om skive, hvorfor i alverden gør han det? Det gør jeg, fordi at når vi har den her propeller, så bevæger vi os rundt i det her medstrømsfelt. Det vil sige, at den her propeller oplever hele tiden et forskelligt inflow, alt efter hvor den er henne. Hernede, der vil det opleve en tilstrømning, og heroppe vil det opleve en anden tilstrømning. Det vil sige, at der hele tiden er en variation. I den variation, der skal vi gerne have den bedst mulige virkningsgrad. Hvis vi skal have den bedst mulige virkningsgrad, så er vi nødt til at belaste propelleren. Og der har vi noget, der hedder kavitation. Jeg vil ikke komme ind på, hvad kavitation er som sådan. Det er, når det lokale tryk det falder under damptrykket for det vand, der nu er, og der så er nogle partikler, som damploblerne kan vokse på, jamen så får du det, der hedder dampdannelse, du får det, der hedder kavitation, og så får du sådan et hvad hedder det på dansk, et sheet, som kører hen over bladet her. Eftersom det her er på sugesiden, så gør det ikke så meget. Alle propeller, der bliver designet i dag, har sugesidekavitation. Alle sammen. Det er sugesidekavitation. Der er en trykside og en sugeside på en propeller. Og man kan sige, sugesiden, jamen det er den, der suger. Tryksiden, det er den, der trykker i vandet. Hvis vi lige... Nej, der kommer jo et billede her. Yes. Hvor vi har, jamen det her det er tryksiden, og det her om det er sugesiden. Og det der er interessant, en ting der er interessant, det er,
propeller, de ikke skubber skibet gennem vandet. Det gør de selvfølgelig, fordi de skubber på akslen. Men i virkeligheden, så suger de sig igennem vandet. Cirka 80% af den trods, der bliver genereret fra sådan en propeller her, det bliver genereret af sugesiden. Den bliver genereret af det lavtryk, der er her. Så det er også derfor, det er meget, meget vigtigt at designe det her korrekt, så vi får noget sugning her. Grunden til, at det ikke gør noget, at vi har det her kavitation, fordi når nogen siger kavitation, så snakker vi normalt pumper, eller også så siger vi, hvad, det er noget lort. Kavitation, det kan vi ikke have. Det skal vi have på propeller, og vi skal have det på vores sugeside. Hvis vi har det på vores trykside, så går vi over og siger, det er noget lort. Fordi den her kavitation, når den så er færdig, når det lokale tryk, når den nu kommer, den her boble, dampboble, den nu kommer herud, så sker der jo det, at trykket det stiger igen, fordi der ikke er den her propeller, der mosler sig gennem vandet. Og så imploderer den jo. Og hvis den imploderer et eller andet sted uden for propelleren, så er vi ligeglade med det. Det er fint. Det larmer måske. Men det er ikke så vigtigt. Ud fra et propeller design-synspunkt. Vi kommer lige til det der med, hvor meget det larmer bagefter. Men propelleren, den har det fint med, at der er nogle dampbobler herude, der imploderer. Det sker der ikke noget ved. Men hvis det sker om på tryksiden, så den her dampboble, den bliver presset ind mod tryksiden, og den imploderer så på overfladen af vores propellerblad. Og det kan vi ikke have, fordi at, der kan vi også, der er har man også lavet nogle seje eksperimenter med det. Fordi når du har sådan en overflade, og du har sådan en boble, der imploderer, så gør den det, at den ligesom prøver at komme ind fra alle sider. Og jeg kan ikke helt forklare, hvorfor at det fungerer sådan her, desværre. Selvom jeg har lidt styr på hydrodynamik. Så gør den altså sådan her. Så imploderer den sådan her. Det vil sige, at den laver en overlydsjet, der kører forbi her, og så flår den materiale ud hernede. Og man har lavet nogle rigtig fine eksperimenter på ståloverflader, i hvert fald metaloverflader, hvor man simpelthen kan se, at på overfladen, der kommer der sådan nogle mærker, hvor man kan se, der har der været en eneste kavitationsboble, som har lavet det her. Så det er altså noget, der er rigtig, rigtig, rigtig meget gang i. Også fordi de trykforskelle, der er hernede, de er så store. Ja. Hvorfor er det ikke sker på sugesiden? Det er fordi, at den er herude, og imploderer her. Og så er vi ligeglade, så siger den bare puff. Men den kan ikke ned og røre overfladen af vores propellerblad. Fordi ude på sugesiden, her på tryksiden, der bliver vandet jo trykket ind mod, og der bliver dampboblen trykket ind mod. Mens på sugesiden, der vil der ske det, at vi har sådan en, for det første så har vi sådan, man kan se, at det ruller en lille smule op her, langs tippen. Der har vi sådan en tip vortex, der ruller af. Men også når vi har vores propellerblad her, vi skal næsten også tegne et profil her. Så her på vores sugeside, der vil den her kavitation, den vil komme op, og så vil der ligesom komme vand ind den her vej. Og så vil vores boble bevæge sig væk fra overfladen. Den vil ikke blive presset ind på sugesiden af propelleren. Giver det mening? Sådan lidt. Det er sådan, det gør i hvert fald. Altså der vil komme, det her, den her dampboble, den vil rulle af herude, og så vil den implodere, når den kommer væk. Og der er også det ved det, sådan som det er her, så er det ikke, så er det jo et stående, altså et sheet, der vokser, og så forsvinder igen. Og vokser og forsvinder igen. Det imploderer ikke nødvendigvis. Hvis vi får det, der hedder boblekavitation, det har jeg ikke med. Jeg har det på sådan en skematisk tegning her. Der har vi noget, der hedder boblekavitation her på sugesiden. Der får du direkte bobler hernede, fordi at trykket det bliver så lavt hernede, fordi du har belastet dine propeller for meget. Så opstår de her, og så forsvinder de her igen, og så imploderer de på overfladen. Og det kan være skadeligt for propelleren.
Men det her sheet cavitation på vores suction side, det er ikke et problem, fordi det ruller af, eller også så vokser det op, og så forsvinder det igen. Men på tryksiden, der vil det ske det, at du har din kavitationsboble, der kommer her, så flytter den sig herhen, og så bliver den trykket ind mod, og så kaviterer den derinde. Er det nok forklaring? Og det her, nu er vi så sprunget hen til den næste, som er skæg. Ja, og så kan vi se, det vi kan se, det er, at det her sheet cavitation, det vil selvfølgelig opstå heroppe i toppen, hvor der er mindst tilstrømning til vores propeller. Fordi heroppe, der kører propelleren hernede, der strømmer vandet jo rigtig hurtigt til vores sugeside. Fordi hvis den her, det er sejlretning, så er vores sugeside det er om på den anden side. Så der strømmer en masse vand til. Og det vand, det sørger jo selvfølgelig for, at der er et højere tryk på vores sugeside hernede, end der er heroppe. For her er tilstrømningen ind til propelleren større, end den er heroppe. Så derfor så vil propelleren skabe et lavere tryk i toppositionen her, som vi kan se der. Det her fine Mickey Mouse-øre, der er her, er et fint eksempel på, hvordan man ikke laver propeller i dag. Med mindre man laver sådan nogle høje isklaspropeller. Det man får, når man har det her Mickey Mouse-øre, det er, at der kommer vi tager lige den her først. Her, der ser kavitationen faktisk rigtig pæn ud. Den er rullet lidt op. Men det vi kan se, det er, at den er ikke så stor hernede, og den er ret stor længere op. Hvis vi har det på sådan et blad som det her, så kunne kavitationen se sådan her ud. Vi har kavitationen hele vejen langs bladet, og det ser fint og pænt ud. Hvis vi lavede det her om til et Mickey Mouse-øre, så ville kavitationen måske se sådan her ud. Hvor vi har mindre kavitation. Sådan her. Det her, det vil være et Mickey Mouse-øre i stedet for. Hvis det hjælper på forståelsen, så kan jeg godt prøve at se, om man kan tegne Mickey Mouse-øre. Her. Så vil vi have noget kavitation, der går ind over bladet sådan her. Arealet er selvfølgelig et udtryk for, hvor meget energi der er til stede i det her. Hvad er trykforskellen? Hvor meget areal får vi lavet ind her? Det areal, der er på vores skiveblad, er i virkeligheden højere. Der har vi et større areal. Det vil sige, at vi får mere kavitation. Om for helvede, var det ikke det, vi vil undgå? Nej, det vi gerne vil undgå, det er høje trykgradienter. Og det her, det er en høj trykgradient. Der sprækker vi den lige op. Og det har vi ikke. Det vi gør her, når vi sætter skive på, tager vi lige og sletter den her, så der ikke bliver alt for meget forvirring om det. Det er, at vi udjævner. Og det er også det, vi kan se, når vi kører ind i venstrefældet. Når vi kører ind i noget, hvor der er en anden hastighed, så i stedet for, hvis vi har en ISO-kurve, der går herop, i stedet for, at hele vores propellerblad, som på det her Mickey Mouse-øre, det rammer det her på én gang, som det vil gøre her. Der rammer det en anden hastighedsgradient, og så skaber et større tryk. Så gør vi det i virkeligheden over en længere periode. Det vil sige, det her rammer først, så rammer det her, og det her, det her, det her, det her, det her. Det vil sige, du får fordelt det. Og det vil sige, okay, det kan godt være, at vi får mere kavitation. Til gengæld, så får vi ikke så større trykgradienter. Og så når det her, det så imploderer igen, så får vi væsentligt mindre energi i den implosion. Og så skaber det en mindre trykbølge ud i vandet. Og så er der også mindre risiko for, at det her kavitation, vi nu får på vores sheet, det bliver til det, der er her, cloud cavitation, at det kan begynde, den her hvor vi kommer ind over her, der kan godt sige, den her, den har måske lyst til at udvikle sig til sådan en sky af kavitation her, der så imploderer her, i stedet for langsomt at vokse, og så forsvinde igen, så afkobler den her sky sig, og så tager den og imploderer her i nærheden af propellerbladet, og det kan så skade propellerbladet. Så det skal vi også have med, når vi regner på det her. Det vil sige, at hvis I har et skib, der kun skal sejle 10 år, så kan I jo gå ind og komprimere det i forhold til en høj kavitation,
Og så har jeg til gengæld en høj virkningsgrad. Og for hvis den skulle holde 30 år, så går jeg måske ned. Jeg ved ikke, at der er nogen, der har designet et skib, der kun skulle holde 10 år. Men det er også det er for risikabelt at satse på, kan man sige. Men der er nogen, der vil acceptere mere end andre. Men man vil... Problemet er, at der er også andre faktorer, der kommer ind. Hvis man gør det, du siger, så kan det også være, at man risikerer at komme op på så højt støjniveau, at folk de faktisk ikke, at det ikke er tilladeligt, at folk de er på skibet. Folk de ikke kan holde ud at være der. Og så det du jo ikke. Så det gør man ikke. Men her er et eksempel på, kan man sige, de forskellige typer af kavitation, og hvorfor det så også kan være en lille smule kompliceret at regne på det. Hvilket I nok godt kan forestille jer. Fordi hvis man nu skal have de her ting med, så har vi vand herude i en fase, så har vi noget damp her i en anden fase, og så skal vi regne ud, når det her vand, der kommer ind, hvornår det så har lyst til at blive til kavitation. Der har vi noget, der hedder kavitationstallet, og så kan man regne på det og sådan noget. Men de andre typer, og så kan man se, vi har rimelig godt styr på det her sheet cavitation. Men de her andre typer for kavitation, hvornår de lige præcis opstår, det kan man ikke bare lige sådan regne på. Det er ikke lige sæt i at spille. Det er helt sikkert ikke. Og der kan I se, der er mange. Jeg har også eksempler på den her tip vortex. Den er nemlig rigtig, rigtig fin. Og så også, vi har en hop vortex, der kommer ud her. Og vi har så også rådkavitation her, som der har været problemer med flere gange. Især også fordi den her rådkavitation, den så kan ryge ud til at blive en hop vortex. Og den her hop vortex, grunden til den er gul, det kan være et problem, fordi at den kan så gå ind mod roret, som sidder umiddelbart bagved. Og hvis den går ind mod roret, som sidder umiddelbart bagved, jamen så kan den her kavitation gå ind og ødelægge roret. Det vil vi heller ikke have. Godt. Jeg tror ikke, vi har mere til den her propellergeometri og kavitation. Som sagt, så er det et overordnet billede, og man kan snakke meget mere om kavitation. Hvordan man undgår det. De forskellige typer. Eksempler på dem. Men det vil jeg ikke gå særlig meget mere i. Jeg vil springe videre til det, der hedder propellertyper. Og de to typer, som jeg har taget med, og som indtil nu har arbejdet med, jamen det er det, der hedder en fast propeller herover, og så er det en, der hedder en CP-propeller herover, hvor vi kan dreje de enkelte propellerblade. Hvor er det så attraktivt? Jamen det her det er jo attraktivt, når du skal sejle relativt korte strækninger, hvor du gerne vil have stor manøvredygtighed, og hvor der måske er risiko for i nogle farvande, at du kommer tæt på bunden. Så du vil gerne kunne tage alle bladene af og skifte dem, hvis de er blevet smadret. Fordi at en af de helt store problemer med de her faste propeller, det er, at de sidder på sådan en konisk cylinder. Og det er altså bare noget lort. Fordi at der sidder de med smertlad og pusser den indeni. Og så tager man den her propeller, som måske vejer omkring 50-80 ton. Så tager man sænker den ned, og så sætter man den ind. Så tager man den af igen. Så ser man, hvor meget blå farve, der er kommet på. Så siger man, det er ikke godt nok. Så pusser man på den i dag igen. Så gør man det. Så prøver man igen i morgen. Det bliver man så ved med i 3 uger. Måske. Eller så bliver man ved i 2-3 dage. Så passer den. Men det er en meget omstændig og dyr proces. Så hvis man skal skifte en fast propeller, så kan det være meget dyrere end at skifte en CP-propeller, fordi der tager man altså bare sit hydrauliske værktøj, så piller dem her af med bladet, på med nyt, plutprut. Også fordi de her, de er væsentligt dyrere, fordi de er bare større. Hvis der nu kun er et blad, der er gået i stykker, jamen så har man måske et reserveblad, som man bare kan sætte på. Så skal man ind i dok, af og på, videre. Jeg vil også lige kort fortælle om, hvordan indmaden i sådan en her virker. Bare for sjov. Fordi at, det ved jeg, at der er nogen af jer, der allerede har kigget på. Men det er ret vigtigt lige at have en idé om. Det her det er lavet til en togtakter, kan vi se. Fordi at der sidder det, der hedder sådan en ODS her på. Det er sådan en stor flanche, hvor
olien den så kommer ind igennem huller, der direkte er lavet i flanchen her. Og så er der olietryk på begge sider af en aksel, hvor den her aksel er gennemboret hele vejen igennem, og så sidder en aksel inde i den, hvor der så er et tryk i begge retninger på hver sin side af den aksel. Og så har vi så vores stempel, der sidder herude i enden, ved siden af ham fyren, der står her. Og så kan vi så trykke det stempel frem og tilbage, som trykker på de krydshoveder, der sidder hernede, som tager fat i den bladflanche, der sidder heroppe, hvor der sidder en tap på. Og den er så boldet fast til propelleren, så drejer hele skidtet frem og tilbage. Det er sådan, den virker. Det her pitch control system, det laver man for 2-takter, der er man selvfølgelig nødt til at komme ind igennem akslen. For 4-takter, der har man det som regel gearet. I forbindelse med det, så kan man sætte en på, eller hvis man køber en komplet fremdrivningsanlæg, så sidder det allerede monteret inde i gearet. Sådan er det. Og der er ikke med hensyn til de... Ja. Hvad er for en feedback på, hvor bladene står inde? Jamen der har du direkte, altså den her akslen, den, der får du et feedback fra det her. Og hvordan søren, har vi akslen, der flytter med? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske, om akslen, altså røret midten flytter sig med hele vejen. Hvad siger du? Det gør det. Jeg kan ikke huske. Jeg har nemlig ikke... det der inde i propelleren, det har jeg ikke leget så forfærdeligt meget med. Jeg har mest kigget på det, der ligger udenom. Og det her, det er den gamle udgave af propelleren. Nej, det er en mellemting mellem den nye type propeller fra MAN og deres gamle type propeller fra MAN. Det er nok et eller andet gang, hvor de skulle lave et reklamefremsted, og så kører det ind imellem dem. Nu skal vi snakke om tanktest. Det har vi... Hvad? 8 minutter til? Det var fandme ikke meget. Nå, det var godt. Vi skal lave en tanktest, og det går stærkt. Vi har, når vi laver en tanktest, det har jeg allerede fortalt om, vi har vi startede med at lave en model af skibet her, og så spørger jeg, sådan en tanktest, bliver det virkelig rigtigt? Nej, det gør det da ikke. Men så har vi nogle modeller, som vi kan prøve på at lave det rigtigt. Og der, måden man prøver at lave det rigtigt på, det er ved, at de tanktest, der bliver lavet, de bliver lavet så kort efter hinanden, så det er relativt sammenligneligt. Vi kan ikke lave en test i dag, og så lave en test om en måned, og så sammenligner vi dem. Det er simpelthen ikke en mulighed. Hvis vi laver sådan en tanktest her, så du kan se, der står en mand heroppe, så det her det er en relativt lang træmodel, som de kan få lov til at lege med. Og så har man hele den skinne, der står her. Det er lavet som sådan en stor platform, der kører på skinner herude på siden. Og I kan se, der er togskinner her i den her tank. Og den her tank, den er så 200 meter lang, 240 meter lang. Og der trækker man så hele det her skidt igennem, samtidig med, at man så har måleinstrumenter på den her. Så der kan man lave selvfremdrivning, det vil sige, at man sætter en propeller på nede i enden. Eller man kan lave modstandstest, det vil sige, at du trækker den igennem vandet ved forskellige hastigheder, og så ser du, hvad er modstanden for det her specifikke skrog. Og så kan man også lave det, der hedder medstrømstest. Og medstrømstest, det er den, der trækker tænder ud, fordi når vi ser på det der, det medstrømsfelt, der er, nej, det kan jeg altså ikke lige nu at tegne. Det når vi lige når tilbage til. Så skal der en hel masse målepunkter til. Fordi man skal måle for hver eneste hastighed. Hver gang man måler en hastighed, jamen, så skal man lave et gennemløb. Og man skal lave det på den samme dag, så det tager nok i hvert fald en hel dag at køre sådan et medstrømsfelt af. For hvis man laver det dagen efter, så er det ikke nødvendigvis sikkert, at de test, man har lavet, de passer. Så sådan nogle dage i sådan en tanktest, det kan godt være meget lang tid. Også fordi, hvis man sidder som designer, så skal man ikke lave andet end at sidde og drikke kaffe og snakke med et eller andet tysk konsulent i 14 timer i streg om, hvad sådan da. Det ser da fint ud med den propeller. Og det var så det. Og så gjorde man det i 14 timer. Og så skal der også være, det skal cirka være, vandet er cirka 8 grader varmt. Det er pissekoldt at sidde der, man skal bare sidde og køre frem og tilbage på den her skinne. Det vi har hernede, jeg synes det var sådan et fint billede, fordi der kan man godt se, det er relativt stort. Det hedder en kapacitationstank. Og det diskuterede vi nemlig med en af grupperne, hvordan det lige var det, jeg hang sammen med den. Og der har vi simpelthen et vandflow, der kører rundt i den her. Som vi også kan se her. Nej, vi hopper lige en til frem. Ja, her kommer vi rundt til kapacitationstanken. At der kan I se de her, hvor man kører rundt i tanken, og vi har vores prøveområde heroppe.
og vi så kan se vores propeller. Og endelig, det her, det er nemlig rigtig, rigtig skægt. Fordi der får vi sådan nogle fine billeder som dem her. Her kan vi se den her dobbelt helix vortex, der kommer ud fra propellertippen, som kører sådan ud her fra hver eneste propellerblad. Og det er altså kavitation, der ligesom ryger af her. Og her kan vi også se, at der er en nav-vortex, der kommer ud herfra med kavitation i, som går hen. Og der kan I se, at der er... Altså personligt, så synes jeg, at det her det er noget super fed fysik. Også når man står dernede, har det en stroboskoplys på, så man kan se, at den her, den står og kører. Og så kan man se, at den her, den står som sådan en stående dobbelt vortex ned igennem her. Hvor der simpelthen er så meget knald på, at der er et rør af damp, der kører ud fra propellertipperne på den her propeller, fordi der er så meget knald på. Herom kan I også se, at det ser nærmest ud som om, at der er et eller andet, det er sådan noget hvidt, der sådan lidt trækker sig ud og eksploderer. Det er fordi, at propelleren den er for højt belastet, og der kommer kavitation på vores ror, og det kan være ret skadeligt. Så det deroppe, det er helt sikkert noget skidt. Jeg ved ikke, hvad det her det er for et skib, vi har med at gøre, men den er i hvert fald mere end almindelig hårdt belastet. Det var lige kavitationstanken her, som så også kan være nogle rimelig alvorlige bygninger. Det jeg har været med til at lave af skalaforhold, bare for at sige, men altså det kan godt være, at det her det ser ud som en stor bygning, men vi havde en model, og jeg tror det var 13 meter lang, og skalaforholdet var 1:49,5. Og så kan I selv prøve at gange op, så er skibet over 200 meter langt. Så er det jo, altså, og så spørger man sig selv, bliver det så rigtigt? Ja og nej. Det bliver i hvert fald bedre, hvis man ikke laver en tanktest. Den måde, de typer af test, man så laver efterfølgende, når man skal finde ud af, om propelleren så er det god, det er, at man laver det, der hedder en åbenvandstest, hvor man tager denne her, og så kører man den igennem vandet den der vej. Så propelleren møder et fuldstændig åbent vand, hvor den kan arbejde i. Så ser man, hvad er virkningsgraden af den her propeller, hvis vi ikke sætter det her skrov foran. Derudover, så tager vi og sætter den bag ved vores skib, og så lader vi den selv skubbe skibet frem gennem vandet. Self-propulsion test. Og så laver man så også det, der hedder kavisationstest, hvor man kan have kamera på, så man kan se, hvad der foregår. Man kan have det her hul, så man kan kigge ind og se ved stroboskoplys, hvordan kavisationen den udbreder sig på propellerbladet. Og så har man så også de her trykimpulsmålere, hvor man måler, hvordan, når kavitationen den nu imploderer herop, hvad er så de impulser, der kommer herop? Hvor store er de i forhold til det, man har forventet? En af de ting, som jeg synes var overraskende, da jeg var helt ny og kom til MAN, det var, at når man kommer ind til sådan en kavitationstest, så er det altså ikke noget med, at der sidder nogle mega skarpe ingeniører, og så regner på præcis, hvor meget kavitation der skal være, og hvad det så betyder af belastning fra propelleren osv. Der står derimod min kollega, en ældre stor herre, og kigger på det her, og så står der 2 personer i jakkesæt, ældre, modne herrer, begge to, og så står de og glor ind i den her tank, og så siger de, jeg synes at det ser meget godt ud. Ja, jeg synes nu, der er lidt for lidt. I kunne godt have belastet lidt mere. Ej, fordi at det duer ikke rigtigt med de hastigheder, jeg skal op og sejle. Ej, det er nok rigtigt nok. Sådan, så har vi godkendt en propeller, som vi lige har brugt, jeg ved ikke hvor mange 100.000 kroner på at teste osv., men vi kigger på, om det ser godt nok ud. Det er den måde, man tester det på. Der er altså ikke noget med noget... Altså, der er måleudstyr. Roligt, det er fyldt med måleudstyr. Men den sidste godkendelse, det gør man ved at kigge på den propelleren i modelskala, og så sige go og no go. Den sidste ting, så har jeg kun 1 minut tilbage, det er fandme godt. Det er det her. Det er det sidste, man gør. Og alt det her, vi har haft indtil nu, et af de helt store problemer med propeller, synes jeg i hvert fald, det er, når man endelig har lavet en pissegod propeller, og den bare er god, og den skal ud og sejle, hvad kan man så se? Ikke en skid. Den er nede i vandet. Hvis man har en motor, så kan man jo gå ned og høre den. Man kan altså, den er nede i vandet. Altså, man kan godt sætte de
de her forskellige test, der er på tankningsinstitutterne, men man kan ikke komme til at se sit endelige produkt, der sejler ned i vand. Det er jo ærgerligt. Men det man kan lave i stedet for, det er, at man kan lave de her, en anden slags test, som er CFD-simuleringer, og det er det, jeg har specialiseret mig i. Det er en stjålet fra en folder fra MAN, og det er en af de første kabelpropeller, jeg designede. Det kan man blandt andet se ved, at der er nogle fejl ude i tippen herude, hvis man er meget nørdet inden for det. Og det går simpelthen ud på, at man tager, for at nævne noget, jeg kender til, så tager man Newtons anden hovedsætning, og så påhylder man det i et fluidlegeme, og så løser man så det for alle tre dimensioner. Og det vil sige, at man hele det her domæne, det bliver man op i de små firkanter, et kæmpe stort mesh, og så på hver af de firkanter, der løser man så et antal differentialligner. Rigtig, rigtig mange. Og så kan man regne sig frem til, hvordan det her flowmodellen ser ud. Hvis I er interesseret i det her, så synes jeg, det er en rigtig, rigtig god idé. Og I må meget gerne komme og spørge om, hvad man kan og hvad man ikke kan. Men en af de ting, man ikke kan, det er at sætte sig ved, og så bare lave en fluidsimulering og sige, det går sgu nok godt. For det gør det ikke. Der er meget, meget, meget stor sandsynlighed for, det gør ikke godt. Det her, det ser flot ud, og det er forkert. Jeg har selv lavet det, så jeg ved det. Men det ser jo vældig, vældig fint og fancy ud, flotte farver og ting og sager. Altså CFD, det står jo også for Colorful Fluid Dynamics. Altså man kan lynhurtigt lave noget, der viser det diametralt modsat af, hvad der virkelig er interessant. Så hvis der er noget, I skal holde jer fra, så er det nok det her, med mindre I virkelig har tænkt jer at bruge rigtig lang tid på det, og uddanne jer inden for det her. Yes, jeg tror kun, jeg har er der nogle spørgsmål? Det her, det var sådan, jeg har forsøgt ligesom på at lave sådan overordnet, og jeg tror godt, I har en idé om, alle de her emner, de har lidt et isbjerg under sig, så man kan gå længere ned i dem alle sammen. Klassereglerne, og dem skøjter vi henover. Vi har kun lige nævnt klassereglerne. De her skivfordelinger, hvordan man i virkeligheden laver dem, det er vi også skøjtet henover. Og så videre, og så videre. Kapacitionen, den er jo også 10 minutter på kapacitionen. Den når vi sagde, den ikke fortalt færdig meget. Og det her CFD til allersidst, jamen, det er en flereårig uddannelse, hvor vi kan lave rigtig, rigtig, rigtig mange sjove ting. Så der er meget mere. Jeg håber, I er på en side blevet interesseret, men også ligesom at se, hvad er muligt og ikke muligt. Ingen spørgsmål? Yes, sir. Altså, lige før der snakker om det der med, at filerne er ligesom flytninger, ikke? Ja. Ja, på flytninger, der begyndte man at lave den der, hvor man lige tager tippen og lige vender opad. Yes, sir. Har man tænkt, er der blevet undersøgt? Den tager vi næste gang. Det var det, jeg... det propellerværelsdesign, som jeg blev teknisk ansvarlig for at indrulle i, det MAN overtog i 2012, tror jeg det var, foråret 2012, et koncept, der hedder kabelkonceptet, og det er lige præcis propellerblade, hvor man har gjort det her. Og jeg vil gerne, nu har jeg fortalt jer om, hvad kan man sige, konventionelt propellerbladsdesign, hvordan man gør det. Fortæl mig, hvordan man lægger det på profiler. Kabelpropeller. Her, der laver vi geometri, så beregner vi, hvordan det virker i et medstrømsfelt. På kabelpropeller, der beregner vi en cirkulation, og så laver vi en optimeret udgave, som passer til den cirkulation. Og der ligger vi ikke, altså her der ligger vi så pænt, der ligger vi på sådan nogle cirkulære snit, for vi har et nakkeprofil her. Det gør vi ikke længere på de der kabelpropeller. Men kabelpropeller er lige præcis det, vi snakker om. Og de har en høj dækningsgrad, og det er en af grundene til, tror jeg i hvert fald, at MAN i Frederikshavn nu har overlevet nogenlunde fornuftigt, i hvert fald propellerafdelingen. Fordi de begyndte at lave faste propeller med wingless eller chip wake propeller. Hvis I har lyst, så kan I gå ind og med kabel, og så kan I se der står en hjælper her, som har lavet det her koncept fra MAN. Super godt, og ikke særligt det, der var inde på. Og den her, nu er det fornavnet. Det her en gammel propeller, og der er wingless på. Der er krumningen her, ind mod sydsiden, og det er gjort ind mod sydsiden.
præcis fordi, som jeg sagde før, jamen det er primært tusind, der genererer tryk. Så det er den vej, der skal noget. Det er det, der genererer. Det er der, de største trykforskel vil være. Der er også nogle andre, der kører den anden vej. Ja, der er lige flere forskellige her. Jeg kender primært dem her, fordi jeg arbejder med. Flyvninger går så på det lave tryk. Ja, det gør de. Og de nye, de går faktisk begge veje. Der har man lavet, det kan ikke huske, hvad det var for ikke, men der har man lavet et, hvor det gik op sådan her og ned sådan her, hvor den ene var større end den anden. Jeg kan ikke huske, hvad det var, det hed et eller andet max. Men der har man lavet sådan noget. Det man så kigger på, i stedet for at hvis vi har en vinge her, så kan vi få et eller andet lift her på vores vinge. Hvis vi gør det her, så kan vi få noget mere. Så kan vi få i forhold til det her, så får vi noget ekstra. Så får vi det her med ekstra. I forhold til, at hvis vi kører det ud og kører det lige ud, så får vi et lift, som er større her. Og så kan man få en mere jævn fordeling af det lift, der er på propellerbladet eller på styrningen. Og så kan vi få en højt længdegrad, som ligger bare alt under 2%, det kan vi lige væk måle over i tanktest, så vi tager det ikke for gode varer, men så op til 6-7%. Og 6-7%, det er rigtig meget. På motorer, der snakker vi om 0,1% alligevel. Det er set bare en større sugeareal, du laver ved at lave den her lift? Nej, du laver ikke større areal. Du laver et mindre areal, men du laver en større, du laver en bedre fordeling, og dermed fordi du laver en bedre fordeling, så vil din kavitation være fordelt bedre. Og så kan du tillade dig at have et mindre areal. Du laver problemet med de her kontinentpropeller, det er, at du er nødt til at lave aflastning herude, fordi at ellers så får du en masse kavitation herude, og der får du også en cirkulation herom. Der så vi før, at der var den der tipordning, der kom, den blev meget voldsom. Og alt, hvad der hedder sådan tipordning og så videre, det er jo bare skidt. Det vil vi helst have så lidt af som overhovedet muligt. Fordi det er jo propelleren, der laver noget, som vi ikke skal bruge. Alt roterende bevægelse i vandet, som er efter skibet, men det er jo bare skidt. Og det bliver jo bare i sidste ende til varme. Så når vi kan måle på det, så ved vi, at det er varme. Fordi når de skøjende kræfter overvinder de kinesiske kræfter i vandet, så bliver det jo sidste ende til varme. Men der kan vi lave det her i stedet for, og så får vi den her livsstil mere lift. Og det er ikke noget, man lige går hjem i baghaven og laver. Jeg kæmpede med det i meget, meget lang tid. Og det var ikke let, fordi de to koncepter, de er fundamentalt forskellige. Ja, det kan vi snakke længere om. Men så skal jeg også til at finde andre billeder frem. Andre spørgsmål? Ja. Vi kan meget hurtigt fortælle, hvad der afgør, hvor mange blade der er på propellen. Nej. Nej, det går ikke. Hvis du går ind i de brochurer, der ligger på MAN's hjemmeside, så kan du se et oversigt over, hvordan man laver sammenhæng. Hvordan man kører op i power og sladeantal. Men ikke bare lidt sådan. Den går ikke. Men der er, altså man kan godt sige en lille smule om, der er sådan en fælles sammenhæng, hvor man kan sige, hvis vi har vores power, så har vi en trebladet her, og så har vi sådan 4 blade, så ligger de sådan opad. Og så kan man sige, at inden for det her område, der er smart at bruge den her, inden for det her område, er smart at bruge den her. Og der er der nogle af de foldere fra MAN, der viser det her. Jeg kan ikke huske, om den der hedder Hydrodynamics, eller den der hedder Mark 3, eller hvad det er for en. Jeg tror måske også, den er i den, der hedder Ship Hydrodynamics. Inde på MAN's hjemmeside, der kan man gå ind på propelleren Active Systems, og så kan man downloade alle de her brochurer gratis, hvis man vil. Der ligger faktisk rigtig, rigtig meget fagligt materiale på teoretisk højt niveau, som man kan bruge. Det er også det en af dem, der bliver undervist efter. Den der hedder Ship Hydrodynamics. Og der er også derfor, at der er nogle af de her ting, vi stjåler fra. Yes. Flere korte spørgsmål? Kan du sige noget om det her, når man sætter 2 propeller efter hinanden, hvorfor det er så godt? Ja,
det kan jeg godt. Konroterende propeller. Det har de også lavet med de her kabbel. Han har også lavet konroterende propeller. Det, der er så godt ved det, kan man sige, det er, når vi har en... der findes mange forskellige koncepter. Men hvis vi har sådan en propeller her, så sætter vi en propeller her. Det ved jeg også, det er også et... det kan jeg huske, det stiller jeg som spørgsmål til en af klasserne. Det kan jeg huske, hvem det var. Så har vi hullandmænd. Når vi nu gør det her, så har vi, at den her propeller, den skaber jo en rotation i vandet. Den skubber vandet rundt. På samme måde, som vi har en dampturbine. Så har vi en rotor, og vi har en stator. Her har det så bare en rotor og en motor. Og når det kontraroterer det, så bevæger det sig selvfølgelig hver sin vej. Så det går ud på, det er, i stedet for, at når vi er herude, så får vi ikke en roterende bevægelse, der kører rundt her, på hele vores strømning, den kører rundt. Der skulle vi meget gerne have, at det bliver så meget som muligt jævnet ud. Fordi vi skal kun presse vandet en vej. Vi skal ikke presse det rundt her. Det får vi ikke noget ud af. Vi får ikke noget ud af de hastigheder, der er en vinkel på. De skal alt sammen lige bagud. Og det gør vi her. Og det der så, grunden til, at man så laver den her mindre også, det er jo fordi, at vi har en sammentrækning af vores vand her, når de kommer igennem den første. Så accelererer vi jo vandet op, og det kommer til sådan. Kan jeg prøve at sige mere om det? Det handler simpelthen om at udligne strømning på samme måde, som vi har i jetmotorer. Man laver også det her. Hvis vi lige glemmer, at der sidder en her, så godt vi kan, så gør man også det, at man sætter en Mavy-stok på her. Nu har jeg også prøvet at arbejde sammen med. Og så sætter man simpelthen finner ind, hvor det her det er ligesom en stor dyse, som også er, hvis man gennemskåret, her er det også et nakkeprofil, der så sidder foran, og det tager så og udjævner det medstrømsfelt, der er. Så det virker som en prærotor, eller altså en prædator, som udjævner det medstrømsfelt, der er, så man kan tillade sig at belaste propelleren mere. På samme måde som vi ved jo i en dampturbine, der er der statorblade og rotorblade, og de sørger for at vi får en højere virkningsgrad, fordi vi har en roterende bevægelse, der bliver lavet om hele tiden, så peger det rigtig vej. Yes? Kan du prøve at sige noget om, hvornår man vælger en stor propel og færre omdrejninger kontra en mindre og højere omdrejninger? Altså det er nu igen, når vi kigger på skibstyper. Det kommer an på, hvad du har plads til, som regel. Det, der i næsten alle tilfælde er begrænset. Se simpelthen, i hvert fald i dag, tidligere, der var det jo bare, vi har en masse brændstof, og det gør ikke så meget, hvor meget vi fyrer af. Men i dag, der handler det simpelthen om, jamen, hvis jeg har min skib her, og jeg har min aksel, der kommer ud her, den er lang, så sidder der en krop ned her, og holder fast i vores propeller. Og så har vi vores propeller her. Så afhænger det simpelthen af, hvor meget afstand skal der være her. Så nu større propeller jeg har, nu bedre er det. Selvfølgelig, hvis der er en eller anden ejer, og det er jo ikke første gang, det sker. Det sker sådan som det normalt foregår, det er. Først så laver vi et skrov, og så vælger vi en motor. Fordi når jeg skal lave et pis, så skal jeg sgu have et skrov, og jeg skal have en motor. Og når jeg har stået på det et stykke tid og fundet ud af, hvordan det skal hænge sammen, så tænker jeg, jeg skal sgu da også lige have noget at bygge min skib frem med. Og så bestiller jeg en propeller. Det er en rigtig dårlig fremgangsmåde. Fordi hvis man på et meget tidligere tidspunkt kan komme ind og sige, at vi kan dimensionere den her propeller, så den kan drive skib frem ved den og den hastighed, men det er det omdrejningstal. Så kan vi købe motoren bagefter. Finde ud af, hvor stor skal motoren være for at drive det her skib frem, og vil være hensigtsmæssigt at køre omdrejningstal i forhold til størrelse med den her propeller. Men ofte er det sådan, at man er begrænset af, at der er nogen, der allerede har købt en motor. Sagt, det skal være den her motor, skib det sådan her ud, værsgo gå i gang. Men der siger man, hvad der er muligt at lave plads til af propeller her.
Og det bliver der skubbet rigtig, rigtig meget på. Og prøvet med mange forskellige ting. Og det er også der, hvor kabelpropelleren her er rigtig hensigtsmæssigt. Den kan nogle gange være større, fordi den kanalisation, der kommer der en i den her tip, som er gået ind på sugesiden. Enten så sker der en afbrudning af den her tip vortex, så der ikke kommer den samme larm fra det, eller også så inkluderer det under skyggen af den her propeller. Og så gør det ikke noget, fordi så kommer der en trykbølge ud i vandet, og så gør den her propeller lidt sådan her. Det er lige meget. Det sker der ikke noget. Så derfor så kan man i visse tilfælde lave en kabelpropeller større end en konventionel propeller. Men at sige lige præcis, at man skal have en hurtiggående propeller og en langsomgående propeller, det handler udelukkende om, hvad det handler om, hvad vil man gerne? Hvad er man ude efter? Og der er, som du kan se, alle de ting, jeg har været igennem på den her propellercirkel, men der er så mange ting, der har indflydelse på det, og de har alle sammen mere eller mindre indflydelse på det. Yes. Ja. Flere spørgsmål? Ellers så begynder jeg bare at finde brochurer frem, så snakker vi på dem. Også. Det er ikke altid en af de ting, som er spændende ved at lave propellerværk design, det er, når man laver, når man nu får nogen ind, der så siger, at vi vil gerne have, at du laver en propeller til os, fordi vi har et skib, der er 25 år gammelt. Det er fint. Hvad har I? Jamen, vi har et skib. Okay? Jamen, vi vil gerne have et medspilsfelt, vi vil gerne have et selvkommunikationsfelt, vi vil gerne have et ordvandsfelt. Jamen, vi har et billede af agterskibet. Kan I så ikke lave en propeller ud for det? Okay, så giv os en vise, hvad motor I har i. Okay, det ved I. Der kan vi gå ned og læse på det. Men nogle gange så har vi haft en maskinmester nede og kigge på motoren og sige, det er den motor, og jeg tror propelleren er cirka så stor her. Okay. Det er jo spændende. Så. Fordi at hvis det så ikke er MAN, der har lavet det nav, så ved vi heller ikke nødvendigvis, hvordan navet ser ud inde i. Der ligger en, tror jeg har lånt herovre. Okay, lige prøve en lille anekdote nu, vi går hjemme op. Det er jo den her chip Hydrodynamics. Der ligger en masse ind, og der er også nogle fine billeder af, hvordan man laver tanktest, og hvordan indikationsforholdene er, og fine glade billeder. Og det var Facebook på den her, den promoverer de godt nok meget. Den er næsten nødt til at tage med bare for sjov. Her har vi resten, der sidder og kigger på propeller. Det er den færge, som man opgraderer. Og det passer ikke, jeg synes. Fordi den her, det her nav, det passer nemlig ikke til de billeder, de har længere nede. Det er det MAN-nav. Men hernede, denne her, den kom fra en nav fra en anden leverandør af Skalmænd. Og der vidste de ikke, ham der skulle designe den her, han vidste ikke, hvad pitchen var oppe i 07. Hvis man ikke ved, hvad pitchen er i 07, så ved man ikke, hvordan en ny blad skal se. Så det her, det står inde på deres hjemmeside som sådan en kæmpe succeshistorie. Det var det også. Det er rigtigt nok, at det blad, der blev designet hernede, det havde en virkningsgrad af 14% bedre. Problemet var bare, at de første sæt blade, der blev leveret fra MAN, der kendte man ikke ordentligt, hvordan pitchen var, og hvordan navet så ud indeni. Så man vidste ikke, hvordan man skulle lave det her. Man vidste ikke, hvordan belastningen på det her blad skulle være i forhold til det nav. Så man kom til at lægge det, så det blev sat forkert ned på bladfoden. Så der var ikke en rigtig hældning på. Så man kunne kun belaste motoren med 62% af MCR. Til gengæld så kunne så sejle 2 knob hurtigere baglæns. Men det er så hvad det er. Så der var MAN nødt til at gå ind og så sige, at vi giver et nye sæt blade. Og det er så også en af grundene til, at reservedele i den her sammenhæng er nødt til at være ret dyre. Fordi at MAN for eksempel er nødt til at dække sin røv ind, hvis der sker sådan noget. For man kan ikke vide, hvis man får sådan en videre tegning af et gammelt nav, så kan man ikke lige ringe til konkurrenten og sige, jeg vil godt lige have og vide, hvordan deres nav blev lavet. Får man altså ikke nogle pæne tegninger. Det gør man ikke. Så det var ikke så godt. Der
der var jeg heldigvis på barsel, da de skulle lave nummer 2 plade, efter jeg havde designet det der. Så det var nogle andre, der måtte råde med. Men der kan I også se, det nav, der er kommet på heroppe, det er jo et MAN-nav. Det er jo pænt at vide. Men det er nav, der egentlig kommer på den propeller, der er hernede. Det er jo ikke et MAN-nav. Men så derfor så kan det godt gå galt nogle gange. Det skal man passe på med. Så der var Emma nødt til at give dem nogle bypladser. Men det var fint. Vi fik en vældig god enkeltstrækfølelse på det. Det var en gammel færge. Ja, der var en lille røvehistorie. Yes. Nu må vi se sådan nogle sider, der var sådan nogle overfladen. Den her, den er fuldstændig plat. Fuldstændig. Det er så også ud som om, der er sådan en gruppe eller sådan noget. Det er fuldstændig plat. Det eneste, du kan mærke, hvis du mærker på dem, det er, at de har en overflade rolighed, men de har ikke en geometrisk forandring. Det er en pæne, glatte overflade, hvis du ser på det som fra et profilsynspunkt. Det er det helt sikkert. Og alt efter, hvis man så har været for længe i den her branche, så kan man så se, hvilken producent det kommer fra, alt efter hvilken mønster der er på pladen. Så længe her heldigvis ikke der med. Noget andet også, det kan man ikke se, det kan man ikke se på den her. Ja, det kan man ikke engang. Her på bagkanten, der kan man lige ane, at der er sådan en stribe her. Det ser ud som om det bare lidt lyser. Det er fordi, at man laver det, der hedder en anti-sending edge. Fordi at de her propellerblade, de kan blive på at synge. Det vil sige, at de står og vibrerer, når man kører rundt. Og hvis du har sådan en propellerblade med en 30-40.000 heste bagved, der står og roterer ind i vandet, så siger man, at det synger. Så kan man altså høre det i hele havnen. Fordi at når bagkanten på propellerbladet, hvis den ser sådan ud her, så dem af jer, der har haft en hydrodynamik, de ved, at der kommer sådan nogle mekaniske hylder, som gør sådan her. Og når de gør sådan her, så skifter de fra den ene side til den anden side. Det vil sige, at de står og vibrerer frem og tilbage. Og så står der altså begynder at synge, hvis man lige regner en egenskabsvurdering på det her. Så det man gør, det er, at man gør sådan her. Og det kan godt være, at det ikke er godt for virkningsgrad. Ikke nødvendigvis super godt for virkningsgrad. Men så ved man, hvor ens viblen kommer fra, så kommer man derfra hele tiden. Så får vi de der vibrationer. Men det har man også, det har man lært på den hårde måde, det der. Det har man lært ved at lave fejl. Ligesom man lærte, at det her, det kunne kun belaste motoren 62%. Så må man lave det om. Det kan også være, for ikke til mange år siden, der var der også den der superspeed-færge. Den kunne de ikke sejle med, fordi der var meget reaktion på den. Den der havde designet det, de havde ikke beregnet kapacitionen ordentligt, så der var for meget kapaciton på, så kunne de ikke sejle med skibet. Det var helt lort, det var sgu. Det var ikke os. Eller, det var ikke mig dengang. Det var Værsler, der havde lavet det. Jeg husker, om det var Olsborg eller Værsler, der havde gang med. Men bare roligt, vi har også lavet masser af fejl. Det er en har i hvert fald. Ja. Men det er, hvad der sker. Har I hørt, om vi fik en bøde på 1,1 milliard? MAN fik en bøde på 1,1 milliard, fordi de havde støttet brændstof på bordet i Tyskland. Nu er vi også en del af, eller de er en del af folkevognskontrol. Det er meget sjovt. Jeg har været på sådan nogle... Snyder alle sammen. De folk, de har støttet. Skal vi slutte den her? Det ellers så tror jeg, det bliver for mig. Du kan blive vindet. Ja, det kan jeg. Ellers så går vi bare i gang med CFD. CFD er så dejligt, der starter med Newtons første udsætning, og anden udsætning, og så ender man med det, der hedder Navier-Stokes equations. Og Navier-Stokes equations, det er bare en brandhårdsdag. Og så går vi hen, og så tager vi og laver en modulering. Så har vi først middelhastigheden, og så har vi en turbulent hastighed, som vi så modulerer med en turbulent. Så bliver det rigtig langt. Så kommer en det skal vi ikke. Tak for i dag.